Jamen altså, så gælder det om at få lagt et godt lag på. Der er lige sådan en not ind her, den skal fyldes ud. Og der må ikke være for lidt i. Man må ikke gøre sådan der. Det er for lidt, der er der. Det skal være ligesom hernede. Fordi når du lægger bånd i, så synker den spartelmasse, der sidder her. Og hvis der er for lidt i, så vil den der strimmel der, den vil slippe igen. Så det er meget vigtigt, at man ikke skraber for meget af. Men der skal selvfølgelig heller ikke være alt for meget, fordi så bliver der for meget slive i. Kommer den til at bule ud af i stedet for. Sådan, at den lige er fyldt ud, den not, der er en der. Gerne et meget jævnt lag. Gør det ikke så meget første omgang, at der kommer lidt kanter og sådan noget herude. Men når man spatler anden gang, så må der godt, så må man godt lige bukke den her lidt herude, sådan at man ligesom får glattet kanten af herude. Man skal spatle bredere hver gang man spatler. Det er nemmere at slive så, hvis ikke der er sådan en kant der. Det er rigtig træls at slive i. Så det skal helst se sådan ud. Så når man spatler ud over, så kan man lige bukke den en lille smule her, for så skraber man det. Uden at skrabe det inderste af. Så. Så vi har det her bånd i. Og det med der hvor der står knav, det skal vel indad, og den skal gerne ligge lige i midten. Ja. Og så trækker man lige efter, trykker den godt ind.